Jeg kom igennem nåleåret som shipping trainee hos Torm. Hos Torm får jeg udviklet mit talent og får dagligt nye udfordringer, hvor jeg hele tiden skal holde mig skarp. Jeg arbejder som befragter i vores tanker division. Det gælder om at have forretningsforståelse, kunne forhandle og træffe vigtige beslutninger. Og ikke mindst kunne lukke ordren. Følelsen af at lukke handel, den slår alt. Torm er en international virksomhed, hvor der er fokus på at videreuddanne medarbejderne. Under trainee-forløbet tog jeg HD første del på Handelshøjskolen. Her blev jeg udfordret konstant med ny teori og nye metoder. Og hos Torm fik jeg brugt teorien i praksis. Arbejde er nogle gange også hårdt, og tempoet er højt. Men jeg går ikke hjem, før opgaven er løst. Ikke fordi jeg skal, men fordi jeg vil. Hos Torm skal vi være bedre end konkurrenterne. Og det stiller krav til mig og mit team. For vores kunder skal have lynhurtig og fejlfri kundeservice hver gang. I dag er jeg chartering assistant og ansvarlig for at finde de bedste laster til skibene. Mulighederne i Torm er mange, og i fremtiden sidder jeg måske på vores kontor i Singapore. Jeg er operatør, og det er mig, der tager over, når befragteren har lukket ordren. Jeg løser det komplekse puslespil med at få fragten fra A til B. Med øje for, hvad der er mest rentabelt. Det er mig, der har overblikket over vores skibe og sørger for, at vi leverer varen som aftalt. Jeg har ordenssans og styr på detaljen på global plan. Mine kontakter sidder over hele verden, og alt sprog foregår på engelsk. Torm har kontor i hele verden. USA, Singapore, Indien og Filippinerne. Jeg elsker det internationale arbejde hver dag. Arbejdet hos Torm er ikke kun arbejde. Min kollega er blevet en del af mit sociale netværk, og vi laver en masse fede aktiviteter sammen. Og når det bliver mandag, møder vi ind igen, klar til endnu en uge i et af verdens største rederier inden for transport af raffinerede olieprodukter. Og over 100 skibe, der skal nye steder hen i verden. Og det hele starter her hos os. Bliv shipping trainee hos Torm. Det er personlig og faglig udvikling på højt plan. Se mere på www.tormcareers.dk.